Yippidabadoo, nu er det blevet jul, så nu skal jeg sgu ud og være skide fuld. Yippidabadoo, nu er det blevet jul. Yippidabadoo, nu er det blevet jul, så nu er der endelig grund til at komme lidt ud. For nu er det blevet jul. Nu finder jeg min næse og mit juletræ frem, og jeg skal også have gaver og have skabet en jul. Nu kæft, hvor er jeg træt. For fanden altså. Aldrig drik for meget igen. Hej drenge. Hej Jacob. Skal vi få lavet noget julekalender? Jeg har ikke sagt til dig, at du skal komme her. Nej, I ringede til mig i går. Jeg kan ikke huske en skid, altså. I sagde, at jeg julekalenderen igen. Nej, vi gjorde ikke. Jo. Det har vi sgu da aldrig sagt. Jo, vi har. Kan I ikke huske, jeg kom op i din forældres lejlighed, og så var der julefrokost eller sådan noget, og så mødte jeg ud til altanen. Nej, det gjorde vi ikke vel. Jo, det gjorde vi. Det er rigtigt. Det er en lortedag, altså. Nej, men det er okay. Jamen, så kom. Okay. Det var noget med nogle idéer, var det? Mm. Noget med et genialt arbejde. Mm. Yes. Det var, jeg har en masse idéer. Okay. Fjern nu den der smartphone. Altså, vi filmer med dyre kameraer. Kan du huske det? Nå, Kan du ja. huske det, Jacob? Ja. Smartenheimer. Yes, okay. Hvad skal vi gøre? Hvad er din geniale plan for at få det her lort til at se, fordi at, jeg kan huske, I snakkede noget med Nikolaj og sådan noget, og der I snakkede med at vi skulle kidnappe ham der MB. Mm. Og, eller ikke kidnappe, vi var sådan mere, I snakkede om, at vi skulle konfrontere ham med det. Ja, med hvor var du hen med det? Jeg vil sige bare, lige meget om han vil eller ej, så kidnapper vi ham. Vi kidnapper det svin, og så tager vi ham bare. Så bliver det sådan helt vildt action-packed. Ja, okay. Det lyder som en god plan. Og så skal vi have en masse gæster ind. Vi skal have masser af gæster. Nej, ikke flere gæster. Jo. Vi har prøvet det Prøv at med høre, gæster. Men ikke sådan nogle, nej, men det var også nogle kedelige gæster, jeg havde. Sådan nogle ordentlige, vilde gæster. Altså vi snakker sådan bands, voldsdømte. Altså sådan noget, hvor man bare tænker, what the fuck laver de her? Og hvad med julen at gøre, Jacob? vi kunne tage, vi kunne prøve at få fat i George Michael for Wham. Eller han så ikke Wham mere, men du ved. Og så kan vi snakke om hans julesang. Eller, hvad med lækre damer. Det er altid godt. Med nissehuer. Ja. Så bliver det virkelig swag. Kun nissehuer. Hvad siger du? Kun nissehuer. Kun nissehuer, ja. Det kunne godt være, at vi skulle være lidt mere swag. Jeg synes, det er okay. Jamen okay, så er det, vi gør. Vi tager op og kidnapper MB i morgen. Ja, det gør det. Og så skaffer vi nogle lækre damer. Og så skal han skrive den julesang. Det er det, der er formålet. Hvorfor kan vi ikke bruge den gamle? Vi bruger den gamle allerede. Ja, men det er bare lidt federe. Og det er også det, Okay, men nej, vi skal have en ny julesang. ja. Okay. Det er det, vi skal, fordi I sagde, at I skulle høre på mine idéer. Det er det, vi gør. Vi gør det. Ja, du Godt. får lov til at bestemme for noget. Ja, til dels ikke, men Ja. nu ser vi på det. Okay. Du, Fedt, drenge. Det gør vi. ja. Godt. Great, fedt. Jeg går ud og knækker mig. Det er okay. I morgen, der skal MB kidnappes. Bliver det så vildt, som Jakob lover? Følg med i morgen.